Velkommen til Lyden af et bedre liv. Så dejligt, at du er med os i dag. En virkelig spændende gæst har her ved siden af mig. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal tale om moderne kærlighed, følelsernes forvandling i kultur og litteratur, som er navnet på din bog, Niels Gunther Hansen. Velkommen til. Jamen tak skal du have. Jeg har virkelig glædet mig, fordi det er... Du er også en, der har prøvet at blive interviewet før, ikke? Jo, det er sket nogle gange. Og du har skrevet hvor mange bøger? Jeg tror faktisk, det er min bog nummer 10, den her. Okay. I eget navn. Jeg har sådan en tese om, at når man har udgivet over 5, så bliver man lidt i tvivl om alt over det, hvor mange det er. Ja, det kan godt være. Jeg har nogle gange skulle skrive portrætter af forfattere, da jeg var i avisverdenen, og der var sådan en formulering, at de havde skrevet et hav af bøger, yeah, og modtaget et hav af priser, og man havde ligesom opgivet at holde tal på det. Ja, altså fordi, så du er litteraturprofessor, og det er sådan, erhverv, ikke? Så du også skulle udgive en masse der, mm-hmm, men der er også bare, det ved jeg ikke, har det kun været i forbindelse med dit arbejde egentlig? Ja, jeg har haft sådan en lidt dobbelt karriere, hvor jeg både har været på universitetet i min ungdom og her i de senere år, og så midt i mit liv var jeg i 16 år fuldtidsansat på aviser. Så nogle gange har det været meget akademiske bøger, mm-hmm, og da jeg var på aviserne, var det måske mindre akademiske bøger. Og du kan sige, at den her bog er måske en slags mellemting. Den er sådan halvakademisk, men også halvessayistisk. Ja. Så jeg tror sådan set, den forener de der to sider, jeg har i min karriere. Ja, ikke en personlighed måske. Ja. Okay, men der er så meget at spørge til, fordi den er fyldt med kulturanalyser. Det er sådan noget, du laver, ikke? Så det er jo klart, at det går igen, når du skriver om moderne kærlighed, at du så har den her sådan hele historiske perspektiv. Så jeg kunne godt tænke mig at høre dig tale om først, hvordan det er i de forskellige generationer med kærlighed og intimitet. Hvordan det har været før nu? Jamen, det vil jeg prøve. Nu skal jeg... Jeg tror, nogle gange kan jeg løbe den risiko, jeg måske generaliserer lidt for meget ud fra mine egne personlige erfaringer. Men, men det er jo den vej, man har at gå. Ja. Hvis jeg tænker på mine forældres generation, de var født i 1920'erne. De er døde nu, men jeg tror... Kærlighed og ægteskab for dem, det tror jeg også var et socialt opbrud. Altså, de var begge to de første studenter i deres familie. Mm. Så de, i deres kærlighed, i deres ægteskab, der fornemmede jeg også, de ligesom løsgjorde sig fra deres oprindelige baggrund. Altså fra et håndværkermiljø, et landbomiljø. Og så de lavede ligesom en klasserejse, hvor de kom op i den, hvad skal man sige, den kulturelle middelklasse. Mm-hmm. Og de blev selvfølgelig ved med at have et nært forhold til deres forældre, men de levede jo på en måde i en anden verden med helt andre kulturelle interesser, end deres forældre havde gjort. Så jeg tror, at dengang var kærligheden måske også for mange mennesker sådan et... Jamen, det var også en social dannelsesrejse, hvor man ligesom frigjorde sig fra den slægt, man kom fra, og så etablerede man noget nyt sammen. Så man tænkte måske ikke kun som tosomhed, men også som, nu laver vi noget nyt, nu laver vi en ny enhed. Mm. Bliver man så mindre kritisk over for, hvad det var for en partner? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det romantiske ideal også var stærkt dengang. Altså, jeg tror... Der var jo nok en lidt strengere moral dengang, så man agerede jo ikke lige så frit, som vi har gjort efter. Så jeg tror også, man så sig nok også godt for at gik efter at finde den rigtige. Jeg kan lige nævne, at jeg har faktisk, før de døde, så forærede de mig en brevveksling mellem dem, hvor de skrev breve til hinanden, da de var helt unge og nygifte, hvor min far var ude at sejle som skibslæge.
Og min mor så sad hjemme og ventede. Men jeg har endnu ikke fået læst de breve. Jeg har ligesom været for blufærdig til at tage hul på dem. Men okay, jeg tænkte ellers, det måtte være en guldgruppe for en som dig, der godt kan lide det der tilbageblik. Det tror jeg også. Jeg skal bare lige overvinde mig til det, fordi du ved, ens forældre. Ja. Hvor meget vil man egentlig vide om deres hemmeligheder og intime liv? Men jeg forstår. Jeg tror måske selv, de sorterede nogle af brevene fra, før de gav dem til mig. Må da håbe. Men der vil man kunne få et indblik i, hvordan tænkte de deres relation, hvordan tænkte de kærligheden. Mm. Jamen, så tror jeg, hvis... Så jeg tror, det var ret alvorligt for dem, det med partnervalget at finde den rigtige, fordi det var også sådan et helt liv, man så skulle sætte i gang. Og der fornemmer jeg, at den unge generation i dag, altså dem, der er i 20'erne nu, 30'erne, jeg fornemmer også, at partnervalget måske er blevet mere alvorligt for dem, end det var i min generation. Altså, man hører ofte forældre, der siger, jamen, vi kan ikke finde ud af, om vores børn har kærester eller ej, fordi vi synes, det ligner, at de har en kæreste, men når vi så siger det, spørger til det, så får vi at vide, nej, nej, overhovedet ikke, og det skal I øvrigt ikke blande jer i, og vi er kun venner, så det er som om kærestekategorien er blevet reserveret til et meget specielt forhold, som måske ligger og venter derude, hvor jeg var ung i 70'erne, og lidt ind i 80'erne, og dengang havde man sådan kærester løbende langs afsted. Altså, jeg havde kærester fra jeg var 17 år, og så skiftende forhold. Indtil jeg mødte min kone, da jeg var 31, så der, jamen det var ligesom en mere, hvad skal man sige, loose måde at have kærester på. Altså, vi. Men hvad gjorde, at I ikke bare lagde op af den tidligere generations, altså den her udvikling, der har været i måden at forstå kærlighed på, og hvad det er, man gerne vil have i et partnerskab? Jamen, jeg tror, det, der stod imellem os og for vores forældregeneration, det var jo ungdomsoprøret, det man kaldte den seksuelle frigørelse, og p-pillerne i 60'erne, der kom. Ikke? Så man kunne simpelthen, man kunne omgås hinanden på en mere løsluppen måde, kan man sige. Altså. Mm. Og jeg flyttede for eksempel sammen med min gymnasiekæreste, da vi var 19 år, flyttede vi i en kollegielejlighed. Ja, okay. Og det kan jeg huske, det synes min mor, det var meget tidligt. Og fordi hun ligesom så det som bindende, at man gjorde det, så hun synes hellere, skulle vi ikke hellere have fået hver vores værelse så på det samme kollegie måske, altså. Og det grinte vi jo lidt af. Altså. Ja, så hun har ikke været så seriøs om det, siden du ikke har... Altså, det var ikke sådan, hun sagde, det skal du. Nej, det sagde hun ikke. Men, men altså, der var, man kunne mærke, der var lidt der var friktioner i normerne der. Ja. Ja. Så, men altså, som sagt, jeg fornemmer, at det lidt er ved at... Det er måske ved at svinge tilbage til, at partnervalget bliver tillagt større betydning. Altså, der er en anekdote, jeg har brugt et par gange. Jeg talte med en af mine bekendte, en mand på min alder, han havde gået tur med sin voksne datter i 20'erne, hvor de havde snakket om de her ting, og så havde hun sagt, ja far, i dag er vi jo meget opsatte på at finde den rigtige, hvorimod jer, I kastede jer mere i grams. Altså, så hun har ligesom opfattet hans ungdom som løsagtig. Og Niels, der er sådan meget gerne at vide. Nu går jeg bare i gang med listen her af spørgsmål, ikke? Jo. Ja, så jeg tror gerne, jeg vil hen til det her spørgsmål med, følelser kan kun guide os, hvis de er forankret i en normativ struktur. Fordi du skriver, at et begær, der er helt frigjort fra normer og rutiner, har svært ved at træffe følelsesmæssige valg. Ja. jamen det... Ja. Det er her, jeg baserer mig jo på forskellige forskere i bogen, blandt andet en israelsk sociolog, der hedder Eva Ilius. Og jeg tror, hun er, som sociolog, er hun nok lidt skeptisk over, for hun synes, psykologi og terapi spiller for stor en rolle i den måde, det kunne jeg forstå. Vi tænker om kærlighedslivet på. Hun synes egentlig, at vi snakker meget om vores følelser, og hvordan vi skal handle på baggrund af vores følelser, men hun lægger ligesom op til, jamen,
hvor faste er vores følelser overhovedet, altså hvor meget kan vi regne med dem. Så hun mener, det er lidt farligt, hvis man, når man eftersøger en partner, hvis man forlader sig alt for meget på sine, hvad skal man sige, jamen det kan også være de seksuelle tiltrækningsfølelser, og det kan være, det kan være fornemmelsen af romantisk kemi. Så når hun taler om normativ guidning, så hun henviser også til, hvordan man datede på Jane Austens tid, altså i 1800-tallet, hvor hun sagde, at dengang var der jo strenge regler for, hvordan unge mænd og kvinder kunne møde hinanden. De var jo ligesom under opsyn. Hvordan man gjorde kur? Man gjorde kur. Manden kom på besøg, ikke? Og så stod der en tante eller et helt hold slægtninge i hjørnet, og så at alt gik rigtigt for sig. Så der siger hun, at der havde folk ligesom en længere indflyvning, hvor de sådan kunne vurdere hinanden og måske også blive mere sikre på deres egne følelser, fordi det var ligesom indlejret i hele den her sociale struktur med normer. Og hun så, du ved, i dag har vi jo meget det der problem med, eller det fornemmer man, går vi nu for hurtigt frem? Altså, ja. Vi har lige mødt hinanden, vi er glade for hinanden, men går det nu lidt for stærkt i forhold til, hvad den ene vil og den anden vil? Det er sådan et klassisk moderne problem, siger hun. Og der, det var der ligesom taget højde for, fordi dengang skulle de igennem den her mere normstyrede sociale overvågning, hvor de så også, kvinden skulle også træffe en vurdering af. Hun lægger vægt på, at de vurderede ikke kun hinanden ud fra seksuelle, fysiske eller romantiske kriterier. De vurderede også hinanden moralsk karaktermæssigt. Jamen, er det nu en pålidelig mand? Er det en mand, jeg kan stole på? Eller er det en lykkeridder, der kun er ude efter mine penge? Eller familiens penge? Det er da meget godt at vælge at være opmærksom på. Ja, og der, jeg ved ikke, om hun er for sortsynet, når hun ser på moderne dating i livs, men hun mener åbenbart, at i dag er man ligesom for snævert fokuseret på den fysiske og romantiske tiltrækning, og glemmer lidt de der mere moralske, karaktermæssige ting. Men så var alt det emotionelle trængt i baggrunden. Ja, det var det nok i forhold til, hvad der er almindeligt for os. Interessant, at noget, jeg hæfter mig ved, det er, at du skriver et sted, at blive afvist, det er ikke personligt. Eller det var ikke personligt. Nej. Og det er fordi, hun mener, i dag præsenterer vi os ligesom over for hinanden med vores inderste intime person. Ikke? Ja. Så når du bliver afvist, er det virkelig personen, der bliver afvist. Ja. Men dengang, der var man ligesom også man var placeret i det her sociale netværk, og man havde måske særlige formueforhold eller ting og sager. Så når du blev afvist, var det, jamen så var det med hele ens baggrund på en måde, så man blev måske ikke ramt lige så hårdt på følelserne. Det var alle de andre kriterier, der gjorde det. Det var alle de andre kriterier, der kunne spille med i hvert fald. Ja. Altså, må jeg godt bare spørge til alt muligt? Ja, du spørger bare løs, så må vi se. Det kan være, det bliver mere Q&A end noget sammenhæng. Men det er fordi, du har jo også forskellige forfattere, som du går igennem i bogen, ikke? Niklas Luhmann for eksempel, hvor at han gør det kan jeg virkelig godt lide, han gør det til et spørgsmål om oprigtighed. Ja. Altså, eller det kan også være det mig selv, der kommer frem, der lidt tager det ud. Men det er det her med det senmoderne menneske, der ikke kan give sig selv et løfte om at være sig lige over tid. Altså, hvorfor jeg ikke vil committe mig til et forhold, for eksempel. Jamen, jeg ved jo ikke, hvordan jeg vil have det. Nej. Om ikke sådan et halvt år. Og der er jo så der noget oprigtighed i det jo. Det kan ret godt lide. Nå. Jeg tror, at Luhmann, han har jo læst en masse kærlighedsbøger op gennem hele historien, og han siger, at ofte har man jo tænkt kærligheden som det her kurmageri, der udspiller sig efter nogle særlige mønstre, og der siger han, det problem, man ofte kredser om, det er oprigtigheden, altså kan jeg stole på, at den anden er ægte, fordi
de ting, han gør for mig, dem kunne anden måske også lige så godt gøre. Der var et eksempel, jeg kom i tanke om, som ikke er med i bogen. Forfatteren Thorkil Hansen, han skrev engang et meget smukt kærlighedsbrev til en kvinde. Og så synes han, det var så godt, så han brugte det en gang til og sendte det til en anden kvinde. Ikke? Og der kan du virkelig sige, det er jo topmålet af uoprigtighed, ikke? Fordi kvinden vil jo gerne have det oprigtige udtryk, som er stilet til hende. Altså, så det er lidt den der, hvad kan man stole på? Altså, hvorfor udtryk, hvorfor følelsesudtryk er egentlig oprigtige? Så det bliver der kredset meget om i kærlighedens historie. Det andet, du spørger til, det er det der med, i dag har vi jo et ideal om, at vi skal udvikle os selv, selvrealisering. Så der går det på, jamen jeg er oprigtig nu, hvor jeg gifter mig, men jeg kan ikke vide, hvordan jeg vil være om 3-4 år eller 10 år, så kan man overhovedet være oprigtig over tid. Og det er mere den sociolog, der hedder Giddens, jeg trækker på okay, der. Yeah. Men der har jeg jo sådan en formulering om, at den moderne kærlighed er uhyggelig, fordi den ligesom hviler alene på de to parters følelser over for hinanden. Der er ikke nogen eksterne faktorer, der ligesom kan komme ind og stive forholdet af. Altså man engang tænkte man måske, nej, jeg vil da ikke lade mig skille, fordi det gør man bare ikke. Så der var en eller anden moralsk styring, men sådan tænker man ikke i dag. Så det der med oprigtighed, det kan både være i forhold til, hvordan finder man den oprigtige partner, men også, hvordan ser kærlighedsforholdet ud over tid. Der er det her udtryk, de sande elskende. Er det Giddens, eller hvem er det der, der kommer? Nej, det tror jeg bare er noget, jeg selv smider på banen. Nå, okay. Ja, men det er en underoverskrift af det hele. Ja, det er rigtigt. Og i indholdsfortegnelsen, jeg har haft den med på arbejde og læst den ned op for mine kollegaer. Ja. For at nå at læse den, så i frokostpause, nu skal jeg lige læse det her op. Og så gav jeg dem nogle muligheder, og så valgte de det kapitel der. Ja. Eller underoverskrift. Nej, det er et kapitel 6. Hvem er de sande elskende? Ja. De forstod ikke lige så meget det. Men hvem er de sande elskende? Jamen, jeg tror, det er sådan et begreb, jeg har hentet ud af. I litteraturhistorien, der er der sådan forvekslingskomedier. Altså for eksempel en Skær sommernatsdrøm, hvor der er måske nogen, der får en kærlighedsmikstur, eller bliver narret, så de pludselig er forelsket i den forkerte. Men hvis det så skal ende lykkeligt, så skal man jo, dem, der rigtigt elsker hinanden, skal så have hinanden til sidst. Så det, jeg mener med de sande elskende, det er, at jamen, der er to, der er bestemt for hinanden, men måske er der et eller andet, der stiller sig i vejen for dem, så de ikke kan se det. Jeg har blandt andet en lang analyse af Dukkehjem af Henrik Ibsen, hvor der er den gældende tolkning er jo, at Helmer og Nora, de er de forkerte elskende, fordi han undertrykker hende, og hun gør sig fri til sidst og går sin vej. Ja, det er sådan den, man har fået. Ja, og der prøver jeg så at lave en tolkning, hvor jeg siger, jamen i virkeligheden elsker de hinanden, tror jeg, men de er så spærret inde i de der kønsroller, der ligger i tiden. Altså Helmer skal ligesom leve op til at være den her patriark, der bestemmer det hele. Og Nora, hun skal være den her kviderne, charmerende, yndefulde unge hustru. Så der forestiller jeg mig, at der er noget, der ligesom står imellem dem, spærrer for deres kærlighed til hinanden. Og så man måske kan Nora komme tilbage, fordi det vil vise sig, at det er de sande elskende. Så det er også sådan noget med, at nogle gange kan det være svært at vide. Jeg har også en analyse af en film af Thomas Vinterberg, som jo er aktuel nu med. Og han lavede faktisk en undergangsfilm allerede i 2002, der hedder It's All About Love. Og jamen det handler om et par, som egentlig er skilt, men hun har ikke fået underskrevet skilsmissepapirerne. Og så viser det sig, at de faktisk elsker hinanden endnu. Så de er egentlig ikke blevet skilt, fordi de var holdt op med at elske hinanden, men der har ligesom været ydre faktorer, der har
skilt dem ad. De kunne bare ikke få deres kalendere til at passe sammen. Og der har jeg også i bogen en tese om, at jamen, i gamle dage, så var det måske andre mennesker eller tvangssammenhænge, der stod mellem de elskende, men i dag er forhindringerne nogle gange flyttet ind i de elskende selv, fordi de føler, jamen jeg skal nå så meget andet i mit liv, så selvom du måske er den rigtige for mig, så er det bare dårlig timing. Det kan ikke blive lige nu. Vi må måske mødes vi igen en gang ude på tidslinjen. Det er da virkelig interessant. Altså, det er faktisk noget, der er vigtigere end den romantiske kærlighed. Ja, jeg tror, det er lidt et paradoks, for samtidig tror jeg, at det romantiske kærlighedsideal er meget livskraftigt, ja. Men det crasher så med den her hensyn til en selv. Og det, du sagde med kønsidentitet, ikke? Altså, hvad man tager sig selv til at være og skulle. Ja. Så du kan sige, det griber også ind i nogle af de store diskussioner, vi har om demografien. Altså, får folk for få børn, det er der jo nogen, der siger, eller folk får måske ikke de børn, de gerne vil have, og det kan også være fordi, at vores kulturelle norm er ligesom, at vi skal nå så meget, mens vi er unge, og ungdommen varer så ret længe, altså til langt op i 30'erne måske. Ellers der vil jeg så bare sige, det er så bare svært at finde en, hvis jeg skal sige det helt personligt. Nå, ja, okay. Det behøver du ikke kommentere på. Jeg har en vigtig spørgsmål til dig, og det er, hvorfor mangler virkeligheden evnen til at tilfredsstille den forventning, vi har til kærlighedslivet? Jamen, det tror jeg, at det stammer fra det der med ægteskabet, tror jeg, det kapitel der. Jamen, jeg tror, det er noget med, at hverdagslivet, ægteskabet, især når man får børn, det er jo tit hårdt arbejde. Altså, så det kan simpelthen have svært ved at leve op til. Alt det, man havde håbet på. Altså, jeg plejer at sige, at det er nok godt, hvis man har haft et par år sammen som kærester, som elskende, inden man får børn, fordi så har man ligesom en kapital, man kan trække på, når det hårde arbejde kommer, fordi du er jo, jamen når du tumler rundt i sådan et børnefamilieliv, så kan du jo sline udskidt æblegrød, for at sige det lige ud, ikke? Og det er jo ikke så attraktivt. Og så har vi det der paradoks, at jamen når vi så skal på arbejde, så klæder vi os fint på, og så shiner vi os op, og så er vi måske den lækreste udgave af os selv. Mens når vi er hjemme i kærlighedsrelationen, så er vi en helt anden udgave af os selv. Så det er sådan en ulykkelig ting, vil jeg sige. Ja, men det ved man jo godt om sig selv, at man kommer til at gøre. Men alligevel, så har man alle de her forventninger til kærligheden. Ja. Jeg har jo en kærlighedskollega, forsker, der hedder Paul Poder, som er sociolog, og han fortalte mig, der er kærlighedsforskere, der skelner mellem passionate love og compassionate love. Ja. Hvor du kan sige, passionate love, det er sådan den lidenskabelige kærlighed, hvor det rusker i dig, ikke? Det store drama. Måske noget af det første der, du talte om, hvor man i dag lige skal overveje, er det for tidligt, det for altså, hvor, hvis man stadig er i det der passionate. Ja. Og compassionate. Compassion, det betyder jo egentlig medlidenhed eller medfølelse, men jeg tror, det de mener her, det er sådan nogle følelser mere af omsorg, ømhed, venskab. Altså, at de idealer, vi skal forfølge i ægteskabet, det er måske ikke passionate love, det er måske mere compassionate love. Altså, at man har den her ømhed og omsorg for hinanden, fordi det kan være svært at videreføre passionate love. Jeg har jo læst Lærke Kløvedals erindringsbog Sømærke. Jeg ved ikke, om du kender den, men hun... Altså, hvis du har skrevet om den, så kender jeg den jo. Ja, men hun... Jeg har ikke forstået alt i den her bog. Nej, okay. Du er jo også professor. Jamen, det er rigtigt. Nej, men hun skriver meget fint om, at hun har egentlig fra sine forældre... Hendes far rejste jo jorden rundt på Nordkaberen, han ville have eventyr. Hun har ville blive hjemme, men hun har ligesom arvet
forældregenerations syn på kærlighed, at det er den store forelskelse, den store lidenskab, det er det, der er det rigtige. Og så har hun så oplevet, at jamen, hendes forhold gik så i stykker, fordi det kunne ligesom ikke vare ved. Og så prøvede hun nogle gange at lave en masse scener, lave en masse skænderier, lave en masse dramatik for ligesom at... Fordi det, der ligger i den lidenskabelige kærlighed, det er jo nok også, at følelserne er så stærke, så det er jo nærmest en kamp, ikke? Altså, man bliver kapret af dem. Ja, og man kæmper lidt med følelserne med sig selv og med den anden, ikke? Det, ja. Det er højdramatisk, og, ja. Og det prøvede hun ligesom kunstigt at forlænge, og så møder hun sin nuværende mand, som så siger til hende, jamen hør nu her, kærligheden kan også godt være noget blødt og noget trygt og noget... Bare vent og se. Altså. Og hvis vi griber tilbage til Luhmann og hans kærlighedshistorie, så siger han jo, at på et tidspunkt, så diskuterede man jo, jamen er det egentlig den lidenskabelige kærlighed, der skal danne grundlag for ægteskabet, eller vil det være bedre med venskabet? Yeah. Altså er det et bedre grundlag? Burde man gifte sig med sin bedste vens søster? Spørger. Det har man sådan diskuteret, ikke om... Ens bedste vens søster var det egentlig ikke det ideelle. Okay, valg, ja. Ikke? Fordi så kan man sige, så, ja. Så har du allerede noget indlæring og nogle venskabelige følelser, som du så bare kan flytte over på. Hvad så med søsteren? Altså hun har det. Så skal han have en bror, som hun så har venner med. Ja, det kan måske blive lidt indviklet, men du ved. Men du ved, unge piger har tit været interesseret i deres storebrors venner, altså, så måske kunne det godt, måske kunne det godt gå. Ja. Men der siger Luhmann, der har det alligevel, det viser, at det var den lidenskabelige kærlighed, der gik af med sejren. Men det betyder måske også, at vi så står med nogle problemer i dag, fordi, som vi sagde, kan virkeligheden så leve op til det? Ja. Og du nævner også negativ frihed. Ingen skal bestemme over mig. Og så refleksiv frihed. Hvem er jeg, og hvad skal jeg blive til? Og det skaber sådan et tomrum, som ja. Så blandt andet udfyldes af terapi. Ja, ja. Kan du fortælle mig om det? Jamen, jeg tror, det er... Jeg ved godt, jeg råder det hele sammen. Altså, så plukker jeg bare sådan, du. Jamen, den negative frihed, det er der, hvor man ligesom siger, ja, ingen skal bestemme over mig, og jeg finder min egen bane. Mm. Altså, jeg tror, hvis du går tilbage i generationerne, som vi startede med mine forældre, for eksempel, der har de ligesom tænkt, jamen, frihed, det er ikke noget kun for mig. Jeg får frihed ved at finde sammen med en anden, der vil det samme som mig. Og så frigør vi os fra vores familier og skaber noget nyt sammen. Så det er sådan en frihed for to, kan man sige. Frihed for to, ja. Ja, ja. Ja. Giddens har også nogle interviewundersøgelser. De ligger godt nok tilbage i 90'erne, men der analyserer han unge engelske piger og deres kærlighedsdrømme, og han siger, det handler ofte ikke bare om tursomhed, men også om at komme hjemmefra, simpelthen, at de er et sted, de er i en by, de er i en familiesammenhæng, de måske er lidt trætte af, så kærligheden, det er også en måde at frigøre sig fra sin baggrund på. Så dengang? Dengang, ja. Ja. Og det ved jeg ikke, om vi har så meget af i dag, men det er også fordi kærligheden før måske var den der rejse ud af sin oprindelse. Men i dag er der jo... I dag er der jo mange, der kan klare sig selv økonomisk, så måske har vi heller ikke altid så meget brug for hinanden, som man havde dengang. Og det kan måske også blive et problem, at du har din frihed med dig selv, men ikke med en anden. Mm. Altså det ligger i det der negativ frihed, refleksiv frihed. Ja, negativ frihed, ingen skal bestemme over mig. Ja. Refleksiv frihed, hvad skal jeg så finde på? Altså, hvad skal jeg gøre med mig selv og mit liv? Ja, så mener du sådan, det ville være lettere, hvis jeg bare skulle være gift? Så var jeg det. Ja, så kunne du sige, yes, nu er det her, mit liv ligger, og nu bygger vi noget op sammen. Mm. Ja. Altså, jeg bladrer lige med en papir her. Ja. Den vestlige kærlighedsmytologi. Altså, fordi du har jo så også studeret, jeg forstår ikke helt det ord hybiske, men i hvert fald troubadour, det kan jeg godt forstå, hvad det betyder. Ja. Altså,
Det er sådan nogen, der sang, ikke? Jo, det var nogen, der sang. Jo, fra 1100-tallet, der starter de. Så det er dem, der ligesom opfinder kurmageriet. Altså, de havde meget med at sætte kvinden op på en piedestal, og så besagte de hende. Ja. Og så forestillede man sig sådan en længere proces af kurmageri, hvor så giver de måske hinanden små gaver. Damen giver ham sin handske eller et eller andet, ikke? Og så kan han dufte til den og hele det der. Som måske så til sidst fører frem mod en egentlig forening af dem, en kødelig forening. Men det er sådan meget omstridt, hvad for en virkelighed, der har ligget bag, fordi der er nogen, der mener, det har været alvorligt mente kærlighedsforhold, og også andre, der mener, det har været sådan en slags selskabsleg, man har leget ved hofferne. Altså, okay. At det egentlig ikke har været så alvorligt. Men der er mange, der siger, at vores kærlighedsopfattelse, den starter egentlig der. Altså kærligheden som noget ophøjet, der kan give dit liv mening og fylde dig op. Det andet, vi skal nævne, det er måske den gamle filosof Platon. Ja. Han siger jo, at en gang har vi været et væsen, men så er vi blevet hugget over. Så derfor har vi alle sammen en bedre halvdel, som vi egentlig stræber efter at finde og blive forenet med. Ja. Så du kan sige, at det er næsten sådan en religiøs tro på, at jamen, der er en, som du kan blive helt sammen med. Så det er jo også der, vi taler om soulmate, sjælefrænden og den eneste ene. Så ja, altså jeg prøver i øjeblikket at differentiere imellem, fordi folk spørger mig om sådan nogle her ting i forhold til astrologien. Altså soulmates, så er der også karma mates, så er der også twin flames, og det kan godt blive kompliceret. Okay, så du siger, at der er mange forskellige slags soulmates. Ja, der er nogen, der er ment til at skulle have hinanden, der er nogen, der ikke er ment til at skulle have hinanden, der er nogen, hvor man mere har et valg, og nogen, der har man ikke lyst til at være sammen, man skal være sammen. Karma mates, ikke? Ja. Så, nå. Ja. Men altså, høvisk kærlighed, jeg har skrevet en note til mig selv, at det står ved sådan en ridderkærlighed. Er det det samme? Høvisk? Ja, høvisk, det er, hvordan man optræder ved hoffet. Nå. Og det er så det ord, der vi har høfligt fra. Oh. Så det der med at opføre sig høfligt, det er egentlig, hvordan... Altså, du må regne med, at ridderne i helt gamle dage, de var jo ret grove i deres adfærd, ikke? Altså, det var sådan noget med, alle spiste jo med fingrene, eller man sked måske over i et mørkt hjørne af salen, ikke? Og så meget gradvist over flere hundrede år, der begynder man at indføre sådan nogle regler for gode manerer. På et tidspunkt indfører man gaflen, ikke? Og det har de svært ved at finde ud af, det her med at skulle sidde og føre mad til munden. Og der bliver kærlighedsidealet, det bliver på en måde en del af den der gode manier ting, fordi den høbiske elsker, han er så også den, der kan opføre sig fint, ikke? Og damen, hun bliver ofte besunget som en, der, hun er den gode værtinde, hun er den, der virkelig ved, hvordan man skal modtage sine gæster og få dem til at føle sig godt tilpas, så det er spundet ind i sådan en masse normer for adfærd. Og køn, lyder det til så? Også køn, ja. Mm. Ja. Okay. Og det er... men altså, det unikke ved det i et middelalderperspektiv, det er det der med, at kvinden bliver sat på en piedestal. Ja. Og manden, han omtaler jo ligesom sig selv som den underlegne. Altså, han skal gøre sig fortjent, og han er helt syg og dårlig af kærlighed, og kan hun dog ikke. Hvis bare han kunne få den handske, eller hvis han bare kunne få et kærligt blik, så han kan få det lidt bedre. Altså, så der er meget spil med, at manden ligesom underkaster sig, eller gør sig svag, og der kan du have svært ved at vide, jamen er det nu? Er det nu bare noget, han lader som om? Der har du det med oprigtigheden igen, ikke? Altså. Nå, det gjorde de også. Det lød det som om bare? Ja, måske. Altså, der er nu, jeg analyserede jo de tidligste troubadour-digter. Der er også mange jaloux-digte, hvor pludselig har damen givet sig hen til en anden. Ja.
Og så tænker ridderen, jamen det er fordi hun ikke kan se, det er mig, der er den oprigtige. Ja. Så skælder og smælder han. Altså, så der er... Ja, det, så kærligheden var svær også dengang. Altså, fordi han mener så, der er en rival, der ligesom har snydt. Som har snydt, ja, okay, ja. Så det er ikke det, sandt faktisk. Nej. Han har ikke været oprigtig. Mm. Og det er for dårligt, at damen ikke kan kende forskel på den. På den sande og den falske bejler. Så kan det jo være, at han bare har haft flere penge. Eller så har sagt, at han har flere penge. Det ville jo være ærgerligt. Ja, ja. Hvis det var et bluff. Ja. Men altså, fordi jeg sad jo lige og blev helt glad for tanken om at sådan blive ophøjet som kvinde. Men hvis det så også... Der, man også bliver udsat for falskeri, altså. Det er jo ikke så godt. Nej, og der tror jeg, at det... Det er jo nok sådan et dilemma, kvinden ofte har stået i. Altså det men er det ikke sådan, var det sådan dengang, at så kom man så ind i det ægteskab, så kunne godt være, at der var nogle hede dage, men så var det ellers bare ude i køkkenet? Eller? Altså hvis du ser på ridderstanden, så var alle ægteskaber, de var jo arrangeret, så man kunne ikke rigtig selv bestemme, hvem man ville giftes med. Nej. Så det troubadourerne synger om, det er udenomsægteskabelige forhold. Nå. Så de siger lige frem, at kærligheden kan ikke eksistere i ægteskabet. Nå, så en lille detalje. Så det er, okay. Så de er, så du skal egentlig forestille dig, at de her damer, de er måske gift med en mand, som de ikke rigtig gider, som de er blevet tvunget sammen med. Og så har de så bejlerne. Okay. Hvor gammel, hvad årstal er vi her? Der er vi i 1100-tallet. Okay. Så vi er langt tilbage, og jeg tror, der var jo tit noget med, at det var ligesom den ældste søn, der arvede godset, og så var der måske nogle yngre brødre, som ikke rigtig kunne komme til fadet, og de ernærede sig så som ridder og væbner og sanger. Og så der er også nogen, der har ment, at når de tilbeder damen, jamen så er det også, fordi de tilbeder den status, de ligesom selv er udelukket fra. Yeah. Altså, for de kan ikke... Yeah. De kommer måske ikke selv til at kunne gifte sig, eller de er måske afhængige af, at der er en stor lensherre, der giver dem et stykke jord og sådan noget. Så du kan se, at kærligheden dengang, den er hele tiden filtret ind i en masse andre. Projektioner, håb, drømme, ting man tror, man ikke kan finde selv, som man er nødt til at få igennem anden. Der er også nogen, der mener, at damen, den ophøjede dame, det kan også være inspireret af Jomfru Maria dyrkelsen, altså at hun... Jomfru Maria får også en højere status i middelalderen, så der kan være noget, der flyder over derfra. Ja, så for den religiøse åre der. Ja. Så det er faktisk den vestlige kærlighedsmytologi, ja, baseret det på det. Den tabte halvdel fra Platon, og så det her med kurmageriet. Og, men hvor Luhmann så siger i sin historiske gennemgang, jamen, alle de der ritualer, de forsvinder på et tidspunkt, og i dag tænker vi så mere ud fra umiddelbar, spontan tiltrækning. Altså, hvis du går på date, er der... Ja, nu skriver jeg også i bogen, jeg har aldrig været på date. Fordi du får hjælp af din søn til sidst i bogen. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Meget fint. Ja, jamen, det er rigtigt. Og pænt af ham, han ville være med i din bog. Ja, ja, jamen, det var jeg også glad for jeg havde jo lidt dårlig samvittighed over. Jeg er så gammel, som jeg er. Mm-hmm. Du har nogle fortrydelser på falderæbet, kalder du det? Ja, ja. Ja, så derfor, som du siger, så interviewer jeg min søn, som er 25 år, og han prøver så at give mig nogle perspektiver. Fordi jeg synes jo, nogle gange er der kan være store friktioner mellem generationerne. Altså generationerne kan se lidt forskelligt på tingene, og jo. De ældre kan ikke forstå de unge kan ikke forstå de ældre. Så. Men det er jo der, hvor vi har brug for sådan nogle her gennemgange. Jamen, det er rigtigt. For at se, hvad er det, der er sket, og så er jeg med på, at man også er subjektiv, den der skriver det, det er klart. Men egentlig, ja, jeg synes, det er så godt, det der med sådan, ja, forskellige nedslag, det er jo det, du gør sådan, i kulturen med, hvad der har været fremme med litteratur, og ja, både inden for det skønlitterære og det faglige. Ja. Hvordan man har talt om kærlighed og intimitet. Det er en sjov måde at gå til det på. Altså, noget, der, altså jeg tror, det er vigtigt. Det er mega vigtigt. Ja, ja. Jamen, jeg tror...
Altså, jeg er jo litteraturforsker, så jeg tror også på, at litteraturen kan give os nogle erkendelser. Ja. Altså, det er ikke bare noget, nogen sidder og finder på. Altså, det prøver også at udtrykke noget sandt om, hvordan er forholdene nu. Ja, ja. Noget af det, jeg analyserer, det er jo Sally Rooney, den irske berømte unge forfatter, som har lavet bogen Normal People, som også blev til en tv-serie. Hvilken kapitel gør du det i? Jeg har 5 litterære analyser derom i slutningen af bogen, eller hen imod slutningen. Er det 5 fortællinger om kærlighed? Ja, ja. Okay, yes. Nej, og der er min udlægning, at hun prøver egentlig at skrive sådan en stor kærlighedshistorie på vores tids betingelser. Altså, det virker som om, de er bestemt for hinanden, Cornell og Marianne, som de hedder, men det ender med en åben slutning. De får ikke hinanden, fordi han skal til USA og tage et kursus i creative writing. Så, nå, ja. Så det bliver udskudt, så man ved ikke, om de så får hinanden senere. Ja, det tænkte jeg faktisk godt over, det der. Det lyder meget privilegeret med, der var en, der var kommet ind på sådan en top universitet. Ja. Og han kommer nemlig fra en social fattigere baggrund end hende, så for ham er det en meget stor ting. Ja. Mens hun tænker måske, nå ja. Men hvad var det, jeg ville sige? Nej, de unge har jo nogle gange et udtryk, som jeg ikke ved, hvor kommer fra, som hedder the one that got away. Ja. Som er noget med, at man har engang kendt en. Og måske var det en særlig relation, men så blev vedkommende væk fra en. Mm-hmm. Men det kan jo være, at man kan mødes igen. Så du kan se, det er også lidt idealet om den eneste ene eller sjæleven. Der har været en, men timingen var måske ikke den rigtige. Men hvis man skulle gøre det sådan mytologisk, så er det jo sådan, du kan ikke få den, du elsker mest. Nej, det er rigtigt. Jeg skriver også et sted, at min bedstemor sagde til mig, ja, man får jo aldrig den, man ville have haft. så hun kunne godt lide sådan at svælge lidt i lidt melankoli der. Så der er et eller andet om det også. Der er sådan en lille sidemyte der med, at det ikke sikkert, man kan få det. Eller... Ja, og så kan du jo ligesom... Det findes, men du kan ikke få det. Det findes, men du kan ikke få det. Det er næsten værre, end det tiden findes. Tiden er forpasset, og så, ja. Men så kan du måske også bruge det som sådan en drøm, du kan gå og lune dig. Ja, jeg kunne have haft et andet liv, og hvis der bare var sket det og det. Ja. Men noget af det, jeg skriver om i bogen, det er jo også det der med, at i dag har man jo gode muligheder for at finde dem igen, dem der gik tabt på tidslinjen, fordi man kan jo komme i kontakt med de gamle kærester via Facebook. Ja. Og jeg har læst psykologer, der ligefrem mener, det kan være en trussel mod ægteskaberne, fordi det er så let at finde de gamle kærester. Og jeg tror, at det må være den ultimative bristelse af den myte, hvis du går tilbage til det, du tror. Altså, så finder man jo først ud af. Så finder du ud af, at det ikke var noget at lide. Det vil være min fordom. Det vil være min stærke antagelse. Ja, okay. Interessant. Ja. Ja. Så er det bedre, det der, tror jeg, med at svælge lidt i det. Ja, ja. Jeg har et citat fra bogen, ikke? Hvor jeg havde en dag på arbejde, hvor jeg gik og sagde det til alle. Ja. Men jeg var nødt til at omformulere det lidt til sidst, fordi at folk ikke forstod det. Men nu prøver jeg lige at sige, hvad der er. Jeg tror, jeg citerer dig direkte her i mine noter. Ellers må du sige til fra side 76. Kærlighed er indoptagelse af et andet menneskes forhold til verden. Og i kærlighed kommunikerer vi os selv til hinanden. Jeg har sat 2 ting sammen. Men det, kan du genkende det nogenlunde? Ja, jeg tror, det er fra gennemgangen af Niklas Luhmann og hans kærlighedssyn. Jeg synes, det er enormt smukt. Ja. Det er endt med at sige, skal jeg lige sige det? Ja. Det er endt med at sige sådan noget, at hvis du virkelig elsker en, så tager du dens forhold ind, i stedet for at stå ved siden af det, og have svært ved at forstå dens forhold til verden. Sådan noget. Ja, ja. Er det rigtigt nok? Jamen, det er rigtigt nok, altså.
Altså, de Luhmann ser det sådan, at de elskende, de bliver ligesom et samlet system på en eller anden måde, fordi de indoptager alle den andens relationer til verden. Jeg tror, det er det, han mener, men det er lidt svært. Han har også noget af det sværeste i bogen. Okay. Jeg modstiller det lidt til Giddens, som jo snakker så meget om den her selvudvikling, så hos ham synes jeg lidt, det ligger, at jamen, de elskende, de vil på en eller anden måde altid løbe lidt parallelt til hinanden. Han har udtrykket konfluerende kærlighed, som betyder to floder, der løber parallelt, og som ligesom ikke mødes. Altså, som ikke mødes? Sådan kan man læse ham i hvert fald. Men det er sjovt, for når man taler om konfluens i terapien, så betyder det, at man smelter sammen. Nå, gør det det? Ja. Åh, gud, bare jeg ikke har gjort ham uret, så at det er det, han mener. Men nej, så det, der ligger hos Luhmann, det er den der sammensmeltning. At man ligesom, men han siger også, at det er meget krævende, fordi man, du kan jo ikke, reelt vil du ikke kunne indoptage den anden på den måde. Altså, der kan også altid være noget, vi skjuler for hinanden, eller som, eller noget, vi måske ikke selv kan udtrykke over for os selv. Altså, nu er det jo, det er misbrugsbehandling, når jeg siger mit arbejde, ikke? Så det er misbrugsbehandling, så jeg kan godt lide at give citater, som er gode til, hvordan man kan leve sit liv bedre og mere aligned med, hvad man selv gerne vil. Så jeg kan godt se, at okay, det kan man måske ikke, men det med at indoptage den andens forhold til verden, men der er bare noget fint over, frem for det med at stå og sige, altså at komme i modstand hele tiden, og komme i konflikt hele tiden med den anden, fordi man føler sig truet måske. Så det med at gå ind i et kærligt sted, hvor hele den klargørelse inde i dig, det handler om at få den andens perspektiv herind i hjertet. Ja, det er nok også det, der ligger i det der begreb om compassionate love, som jeg lige har lært. Ja. Hvor du i passionate love mere har det der. Jamen, der kan tingene også blive dramatiske og kampagtige. Ja, jeg ved ikke, om du helt fik uddybet citatet. Jo, jeg har også bare lyst til at sige til dig, at jeg går og læser op af dit bog. Ja, det er dejligt. Og omfortolker lidt, det må man vel gerne, sådan, det må man så længe gerne. Det er samme, nogenlunde samme mening. Ja, for jeg er også i tvivl om, jeg modsiger sikkert også mig selv i løbet af bogen. Det er jo meget indviklet emner, jeg tror også. Og hver gang jeg bliver interviewet, så synes jeg også, jeg kan. Så lærer jeg lidt noget nyt, altså forskellige nye vinkler på tingene. Ja, men det er det, der er med det her emne, at det både er så personligt, og så har du gået til det fra også et historisk perspektiv. Ja. Så hvordan har kærligheden egentlig forvandlet sig? Hvis jeg spørger så åbent. Jamen, jeg tror, den er blevet... den er nok blevet mere usikker. Altså, den... Jeg har også et citat et sted med, at i gamle dage indgik den ligesom i en større helhed. Altså, det kunne være religiøst, socialt. Og i dag skal den ligesom stå for sig selv, samtidig med, at den skal bære en masse. Altså, så jeg tror, vi lægger nok store fordringer over på kærligheden. Jeg har to ting, jeg vil skyde ind i det der. Ja. At kærligheden er demokratiseret i dag, og så at du siger, at kærligheden er blevet det store, moderne ideal, men at mig, der stiller et minde, ægteskabsinstitutionen står tilbage som en tom skal. Jamen, det er måske der, hvor jeg bruger Karen Blixen lidt. Altså, Karen Blixen, hun skrev, det var nok helt tilbage i starten af 1900-tallet, hun kan se, at kærlighedsægteskabet er på vej frem, og det er hun lidt skeptisk over for, altså fordi hun, hun mener, hvad er det, hun siger? Hun kunne godt lide, at folk sagde de til hinanden, når de var i et ægteskab. Altså, hun kunne godt lide, at der var sådan en vis kølig distance. Altså, hun er lidt bange for den der intimitet, hvor man skal meget tæt på hinanden. Skal jeg lige læse det? Ja. Det. Hun siger, den ånd, som i gamle dage lå ægtefællerne sige de til hinanden,
virkede nok iblandt som den slags kølige atmosfære, hvor I var... Ej, jeg kan ikke finde ud. Gider du læse det? Ja. Så du, hvor det var? Ja. Den ånd, som i gamle dage lod ægtefællerne sige de til hinanden, virkede nok iblandt som den slags kølige atmosfære, hvor I varer holder sig og ikke så let fordærves. Ja, så hun forestiller sig, at dengang havde man jo ikke fryser og køleskabe måske, men man havde jo sådan, hvad hed det, fadebuer eller et eller andet, hvor tingene kunne holde sig lidt kølige. Og der, det bruger hun ligesom som et billede på, at ægteskabet må også gerne være sådan lidt køligt. Altså, så. Ej, hvor sjovt. Så, hvorfor det? Jamen, det må være, fordi hun tænker, at jamen, hvis man ligesom kommer for tæt på hinanden, så... Så går det galt. Så æder man måske hinanden op i sådan en emotionel forstand. Altså, okay. At man, der skal være noget afstand, der skal være nogle hemmeligheder. Jeg tror, det er sådan, hun tænker det. Ja, så hun savner noget disciplin. Ja, og så siger hun, at i gamle dage, så var det jo også slægten og guden, man ærede, når man indgik ægteskab. I dag bliver det så kærlighedsfester, de her ægteskaber, og det er hun lidt skeptisk overfor. Og det, vi har jo også været inde på det der med, hvordan virkeligheden kan have svært ved at leve op til kraven. Altså det er som om, bare det, at tiden går, kan være en modstander. Altså. Og der tænker jeg også på det, troubadourerne sagde med, at ægteskab og kærlighed i virkeligheden ikke passer sammen. Måske har vi også stadigvæk lidt arvet den tankegang, at måske er der sådan lidt en skepsis over for ægteskabsinstitutionen. Lidt ambivalens måske, ikke? Ja, for jeg kan godt genkende det, du siger med, at det virkelig også er blevet sådan moderne ideal, og man vil gerne have det der, og samtidig så er der mange... Man vil gerne have det der, ja, men samtidig så bliver det ikke noget kedeligt noget. Nej. Så, ja, men... Demokratisering. Jamen det tror jeg var... Det er nok noget, der kommer fra Luhmann. Det var noget med, at kærlighedsidealerne, dengang de kom frem, det var mest noget, man havde i overklassen, altså i de formuende lag, og så har det ligesom spredt sig ud til bredere kredse. Det er Luhmann, ja. Og med Hollywood-filmer og sådan noget, så får du ligesom... Så får alle adgang til at se den store kærlighed på det store lærred. Så jeg tror bare, det er det, der ligger i det. At det ikke længere kun ridderen og hans dame, det er også alle os andre. Altså, kærligheden bliver ligesom demokratiseret, spredt ud til alle. Det er da meget godt. Ja, det skal man selvfølgelig ikke vurdere. Vi analyserer bare, selvfølgelig. Ja. Ja, okay. Altså, vi er lige ved at være der, men jeg kan lige nå et par spørgsmål mere. Ja. Det, som jeg vil høre til, er for eksempel intimitet. Altså, fordi det er jo en del af... Nej, det var ikke en del af... det var en del af min egen titel, måske. Ja. Når... Nej, det var... Altså, ja, men hvad med hele det? Det intime... Og det, der er sket fra... Det er selvfølgelig en del af kærligheden, men det er jo ikke kun det jo. Nej, hvad tænker du på? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg føler bare, at jeg mangler... Jeg vil spørge dig om mere. Jeg vil dybere. Men så finder jeg et ord, der slet ikke har stået det. Du vil længere ind i sindet. Jeg vil længere ind. Og ja. Der er også en anden ting, jeg kunne spørge dig til. Valgets arkitektur. Kan vi lige nå at snakke om det? Ja. Jamen, det er det der med... Det er noget, jeg har fra Ilius. Hvordan træffer man egentlig partnervalget? Ja. Og der mener hun, der kan være store historiske forskelle. Altså, hvem rådfører man sig med nogen, når man træffer partnervalget? Det gør man måske ikke, altså, fordi i dag ligger det meget, at det er det individuelle valg. Og så er det måske først, når du er ret sikker på forholdet, at du overhovedet inddrager din familie og dine venner. Altså, nå, på den måde, ja. Jeg tror, det ligger lidt... Det ligger nok også lidt i kulturen, at det er et afgørende skridt, når man tager kæresten med hjem til forældrene, eller når du introducerer kæresten til dine venner. Ja. Men i den
tankegang ligger så også, at så er forholdet allerede etableret, før du ligesom inddrager andre. Hvor hvis du tænker mere som Jane Austen, så vil familien og vennerne egentlig skulle ind på et tidligere tidspunkt, hvor de så skulle rådgive om, hvad synes de egentlig. Men i dag har du det lidt omvendt, at jamen, hvis du tager en kæreste med hjem til forældrene, så vil forældrene nok ikke sige, ah, skulle du ikke lige overveje det en gang mere. Så der er vel også en stor respekt for det individuelle valg. Det er dit valg, ja. Ja, det kan vi ikke blande os i. Eller hvis vi er skeptiske, så lader vi det måske kun sige meget diskret. Ja, og så er det jo så det. Kan man stole på sig selv til det? Eller har vi brug for en normativ struktur? Ja, ja. Jamen, det er jo interessant, det her med... Vi har jo mange skilsmisser i samfundet, og jeg ved ikke, om der rigtig bliver forsket nok i, hvorfor går folk egentlig fra hinanden. Altså to, der har elsket hinanden og drømt om en fremtid sammen. Hvad er det, der gør, at de pludselig ikke kan se det længere? Har du en hypotese? Nej, ikke rigtigt, men der kunne du, man kunne tænke på det der med... Med valgets arkitektur, altså er det fordi vi nogle gange træffer nogle partnervalg på et dårligt grundlag, eller kunne der være noget der. Men jeg ved ikke, om du har fulgt. Der har været lidt debat om skilsmisser på det sidste, blandt andet Isabella Arndt fra De Konservative har været fremme og sige, kan vi ikke køre noget familiepolitik, så vi måske kan bedre situationen for børnefamilierne og få skilsmissetallet bragt lidt ned, og det har hun været meget kritik for. Mm. Fordi folk så siger, at skilsmisser, det er et personligt valg. Det kan du ikke. Det kan du ligesom ikke tillade dig at komme og blande dig i og sige, at det skal vi have mindre af. Så der har du igen den der. Det individuelle valg er ligesom den højeste moral. Ja. Men jeg kunne godt forestille mig, at det er en diskussion, vi får mere af i de kommende år, fordi der er mange også politiske partier, der snakker om det her med familiepolitikken. Jeg synes også, du har en eller anden sætning, den der sætning med, når det er privat, så er det også politisk. Eller du siger, det man er gået væk fra, tror jeg. Ja, fordi det var meget udpræget i min ungdom i 70'erne, at der sagde man, at det private er politisk, og kvindekamp er klassekamp, og kønskamp er klassekamp. Og der har vi ligesom i dag fået en lidt anden moral, hvor man siger, jamen der er nogle ting, der hører fuldstændig ind under det private, og det må man ikke pille ved. Men det kan jo alligevel være svært. Altså, jeg tror, det er den unge kvindelige filosof, der hedder Amiya Srinivasan, det er hende, jeg bruger i den forbindelse. Fordi hun vil egentlig gerne tænke politisk igen om kærlighed og sex, men hun kan bare se, at det er svært. Det går i en anden retning. Ja, ja. Ja, fordele og ulemper, kan jeg mærke. også meget rart at kunne blive skilt, trods alt. Hvis det er det, man vil, ikke? Jo. Ja. Jamen, jeg synes, det sætter meget i gang. Med tanke også, altså, ja, at have et historisk blik på det, så man ikke bare kun går i det sådan her, vi gør, og lille Tinder-verden, men sådan lige forstå, åbne lidt op for at forstå det. Ja, for jeg tror, det kan være vigtigt at forstå, at selvom nutiden fylder jo det hele for os, så har tingene været anderledes, måske for ikke så længe siden, og derfor kan de måske godt blive anderledes igen lige om lidt. Altså. Ja. Fordi det har slået mig selv, det der med, hvor meget dating fylder i dag, i den måde, vi snakker om kærligheden på, ikke? Og så er det jo underligt at tænke på, at da jeg var ung, der eksisterede det nærmest ikke. Altså, nej. Der var det, man kaldte kontaktannoncer i aviserne, ikke? Men det betragtede man som sådan et lidt... Jamen, det var for folk, der var i en særlig situation, hvor de havde svært ved at møde nogen. Det var måske lidt... Nogen, det var synd for... Ja. Men siden jeg skrev det, så er der nu et par af nogle folk, jeg kender, der har trådt frem og sagt, at vi brugte faktisk
kontaktannoncer dengang. Det var bare ikke noget, vi talte om. Det ville, for det var altså ikke normen. Nå, men det har jeg hørt mine bedsteforældre. Altså, det er langt tilbage, hvad, jeg tror 1911 eller sådan noget, af deres fødselsår. Nej, så der kan du sige, det er en af de store ting, synes jeg, der er sket bare i min levetid. Men det var pinligt, ja. Ja, men det, og det er heller ikke, der er heller ikke nogen dialog, kan man sige, man sender en kontaktannonce ud, og så er der nogen, der kan byde ind på dig. Ja, ja. Men det bruges jo stadig til sådan noget landmand søger kone TV-programmer. Ja, jamen det er rigtigt, det er rigtigt. Men dialogen, den har jeg, det er noget nyt. Mm. Altså det der, du bare kan skrive til forskellige. Ja, jamen det var... Det var, da jeg holdt et kursus om kærligheden på universitetet i 2014, der vidste jeg ikke, Tinder eksisterede. Det var simpelthen en af mine studerende, der fortalte mig det. Ej, Niels. Og jeg var lige ved at falde ned af stol. Okay, men 2014, det er jo også gået stærkt. Ja, jeg tror, den kom frem i 2012. Ja, okay, efter, det tror jeg heller ikke, jeg har kendt den i 2014, faktisk. Altså, det er jo en... Man, det, er bare, det er jo også fyldt, ikke? Det går så hurtigt, man føler det. Det går så hurtigt, ja. Det er så indgroet nu. Så... Hun endte med at skrive opgave om Tinder. Okay. Kurset, så. For at provokere dig, eller for at oplyse dig? Eller? Nej, bare fordi de studerende skrev om alle mulige emner. Ja. Det var noget af det, der var det gode ved emnet. Ikke? At man kunne skrive om dating hjemmesider, man kunne skrive om kærlighedsrådgivning hos psykologer, alt muligt. Så. Der var altså mænd, hun kendte, selvom de kom i parforhold, så slettede de ikke Tinder fra deres telefon. Nej, okay. Og det var hun noget forarvet over. Ja, så det var sådan om... For en vej ud. Man ville lige holde et vindue åbent, eller se, hvad der ellers var af muligheder. Og det mener Ilyusho, kan være et af de problemer, vi har med kærligheden i dag, at den der pulje af potentielle partnere er så stor. Og det kan måske gøre det sværere for dig at træffe et valg, fordi du kan altid have nogle andre muligheder ude i øjenkrogen, mens hvis du går 100 år tilbage, så var der, jamen, så var der ikke særlig mange at vælge imellem, måske, hvis du var ude i et landsår. Og så kan man sige, jamen er det ikke blevet lettere, når der er så meget at vælge imellem, men det synes som om, at det er det ikke, at det gør det måske sværere. Mm. Ja, og vi må lade den være åben. Det er nogle åbne konklusioner her, ikke? Som jeg synes, at der er mere at researche. Heldigvis er der meget mere at researche. Og finde rundt i og finde ud af. Den der generation, jeg sidder bare lige til at tænke på, den generation, du talte om med dine forældre, hvor det var et frigørelsesprojekt også. Hvad årstal var det? Jamen, de var født i 1920'erne, så de har været unge lige deromkring. Starten af 40'erne nok. Ja, okay, ja, det var lige... Så vi et stykke tilbage i tid. Ja. Fordi jeg er jo også en gammel mand efterhånden, men altså... Er du det? Ja. Men det er en af de ting, når man googler dig, man kan ikke finde ud af, om du er pensioneret eller ikke pensioneret, eller... Jamen, jeg er pensioneret. Nå, okay. Ja, jeg gik på pension sidste sommer. Okay. Så... Det er derfor, jeg har haft tid til at skrive bogen. Ja. Ja. Og til at komme her. Ja. Det er jeg virkelig glad for. Ja. Jeg vil bare sige en lille kommentar til dit horoskop, og det er, hvordan jeg bemærker, at der er et følelsesmæssigt forhold til viden, og til hvad der i det hele taget foregår omkring dig. Og det giver sådan en naturlig nysgerrighed. Hvor kommer det her fra? Det her måske blandt mennesker. Hvor kommer det fra? Og... så er det også vigtigt at forstå, at det også har været en nødvendighed på et tidspunkt at udvikle det. Altså det er sådan en overlevelsesform, som du så bare har kvalificeret i rigt mål, må man sige. Men kan du genkende det med et følelsesmæssigt forhold til viden? Altså sådan nærmest et følelsesmæssigt behov for at vide noget mere og forstå, hvor det kommer fra? Ja, det kan jeg i høj grad genkende. Altså jeg opfatter tit mig selv som et følelsesmenneske. Selvom der er nogen, der vil undre sig over det, fordi når man er universitetsmenneske, så er det jo med meget fornuft og argumenter og teorier, så men jeg tror selv, jeg har et følelsesmæssigt tilgang til tingene, og så vil jeg så tænke over dem bagefter. Jamen, hvordan kan det være, at sådan og sådan? Ja.
Altså, når jeg skriver om skilsmisser, så er det også, fordi jeg følelsesmæssigt simpelthen har det svært med skilsmisser. Ja. Altså, og ja, så det lyder meget, meget præcist. Ja. Og det er jo sådan en kombination af faktorer i horoskopet, hvis man tænker over det, men det er jo især også den sydlige måneknude i tvillingen, jeg taler om, og så er du krebs. Ja. So it gotta be emotional. Somehow. Men hvordan er det noget med forhold mellem krebs og vædder? Jamen, det er fint for dig, fordi du har månen i vædder. Okay. Okay. Så det er fint, hvis din kone vædder. Det er min kone vædder, ja. Ja. Ja, jeg blev så glad, da jeg faktisk havde noget med stjernetegn i bogen. Der er faktisk noget med stjernetegn i den her bog, tro det eller ej. Ja. Allerførst. Men ja, nej, det er helt fint, fordi du har månen der, så er det rigtig godt. Så det er meget familiært følelse. Ja. Altså, der er noget, man rigtig godt kan relatere til der. Nej, for jeg læste en del sådan populær kærlighedsastrologi, da jeg var ung. Ja, det skal man gøre. Fordi jeg brugte det også lidt som... Nå, gjorde du det til at analysere? Jamen også som score-tricks. Nå! Altså, du ved, det var sådan en måde at snakke med pigerne på, ikke? Åh, nej. Så kunne man sige, gud, er du også krebs? Ja, så kan der aldrig blive os to. Og så kunne man gøre pigen ulykkelig. Altså, det er bedre end dem, der bare afmatcher mig, når de ser, at jeg er astrolog. Ja, okay. Altså, folk har jo virkelig modstand på at tage det der seriøst. Ja, ja. Så det synes jeg, det er bedre, at du leger med det. Det er... Ja, der var sådan nogle par analyser, ikke? Og der var der en eller anden formulering, jeg faldt over med, hvordan vædderen ville have svært ved at holde den der klæbrige omklamrende krebs ud. Altså. Rigtig nok. Hvis man tager de to arketyper af deres rå form, ikke? Så er vædderen bare for længst videre derudad, og krebsen skal lige holde fast i nogle år endnu, på hvem det var, der gjorde ondt. Ja. Ja. Det er sådan tilbageblikket versus videreudvikling. Men det har du bare begge dele i dig også. Så det er jo meget godt. Okay, jamen ja. det lyder rigtig fint. Så det kan fint. Hun ikke bruge mere. Nå, Niels Gunther Hansen, tak for det her. Jamen, jeg siger sandelig også tak. Men det var spændende.